For cirka 14 dage siden, der udsendte museet jo en podcast, der hed Museumsvagternes Hemmelighed. Og der er faktisk dukket noget nyt op, som jeg synes er ganske interessant, som jeg gerne vil dele med alle museets gæster, som har hørt podcasten. Det er lykkedes mig at finde en modstandsmand til dig i live, hvor utroligt den lyder. Og ham var jeg nede at besøge her for nogle dage siden, sammen med en journalist fra Kristeligt Dagblad. Og vi vidste jo ikke rigtigt, hvad vi skulle forvente, fordi han boede på plejehjem og var 95,5 år gammel. Men han var i den grad ikke belastet af sin alder, når det kom til hans talegaver. Han talte uafbrudt i 2 timer. Og den mand har virkelig haft et spændende liv. Og nogle af de ting, han har oplevet, omhandler Statens Museum for Kunst under krigen. Og det første, han kunne fortælle, det var, at han var gået ind i kirkens front. Og en af hans opgaver mod slutningen af krigen var, at han skulle afvente, at der kom en radiomeddelelse med et glædeligt budskab. Og når den så var kommet, så skulle ham og alle de andre modstandsfolk søge mod Statens Museum for Kunst, hvor der ville ligge våben til dem, og så skulle de være klar til at forsvare museet, hvis der skulle være nogle tyskere, der ville brænde det ned eller ødelægge det ejerskab over at have tabt krigen blandt andet. Men det var jo sådan, at tyskerne sendte støj ud på frekvenserne, så danskerne ikke kunne høre BBC-signalet ordentligt. Men ham og nogle kammerater, de havde fået lavet nogle antenner nede på Holmen, så man kunne påmontere radioerne, så de kunne høre klart og tydeligt, hvad BBC sendte. Og om aftenen den 4. november, så kom det glade budskab, at Danmark var blevet befriet. Og så gjorde han jo det, han havde fået ordre til sammen med sin svoger, at de søgte ind mod Statens Museum for Kunst, sammen med mange andre modstandsfolk. Men til deres store skuffelse, da de kom frem, så lå der ikke våben til dem. Det eneste, der lå dernede, det var en pistol, 9 mm pistol, og det var simpelthen det hele. Men de fik alle sammen lov til at prøve at affyre en pistol nede i museets kælder. De gik ned, men de måtte kun affyre 1 skud hver. Så det var sådan en lidt flad fornemmelse. Men om aftenen kunne de høre skyderi rundt omkring i byen. Der var så heldigvis ikke noget skyderi omkring Statens Museum for Kunst. Men han fortalte, at de sov ikke den nat, natten til 5. maj. Der gik de rundt på museet. Blandt andet gik de rundt ved vores gipsafstøbninger, der på den tidspunkt hørte hjemme i den gamle bygning på Statens Museum for Kunst. De havde ikke fået deres eget hus nede i Toldbodgade. Og næste morgen, så havde de fået lovning på våben, og så gik de op på første sal. Op på første sal i det gamle museum, der var direktørens kontor. Og derop fik de til deres store skuffelse udleveret nogle rigtig gamle trækgevær, som ingen af dem nogensinde havde prøvet at affyre. Og så fik de den forholdsordre, at de skulle gå med dem døgnet rundt, og de skulle være latte, men de måtte endelig ikke affyre dem. Så de gik rundt herinde i cirka 3 dage, og så overvejede man situationen igen og fandt ud af, at risikoen for, at der skulle ske noget, var meget minimal. Så efter 3 døgn, så forlod modstandsfolkene Statens Museum for Kunst. Så spurgte vi ham så, om hvad det sidste var, at han gjorde som modstandsmand, den sidste opgave, de havde. Og der fortalte han, og det synes jeg er meget symbolsk, at de blev bedt om at møde op i uniform og tage deres våben med og stille sig ud på Amager Landevej. Fordi der kom Danmarks befrier Montgomery kørende. Og ude på Amager havde de store marker med tulipaner. Og der havde man klippet alle tulipanerne ned og lagt ude på vejen. Så det sidste, han havde med modstandsbevægelsen og krigen at gøre, det var simpelthen stor at gøre honnør, når Danmarks befrier Montgomery kom kørende forbi på den tulipanspækkede vej derude. Og det synes jeg jo er meget symbolisk og meget fint. Det, som han kunne bidrage med, er blandt andet nye oplysninger, som for mit vedkommende er første gang, jeg hørte det, er navne på folk, der var herinde, modstandsfolk, der var herinde. Jeg har jo i 20 år let efter navne på dem, og jeg kan fortælle, at han hed Egon Overby, ham den ældre modstandsmand, som jeg besøgte, og han kunne fortælle, at der også var en, der hed Carl Wilhelm Engel, som var modstandsmand, og så var der 2 andre modstandsfolk,
Kai Rasmussen og Svend Erik Poulsen. De to sidste, Kai Rasmussen og Svend Erik Poulsen, er faktisk meget interessante, fordi det er de to vagter, vi har på fotografiet, som også var med i podcasten. Og jeg mener, det er første gang nogensinde, man har fået sat billede og navn på modstandsfolk, der var tilknyttet museerne under krigen. Og en anden interessant ting var, da jeg tog deres navne og holdt dem op imod Kirkens Fronts medlemsliste af modstandsfolk, så viser det sig, at de ikke er registreret som modstandsfolk. Af en eller anden med gværdig grund, så er de aldrig kommet med på listen. Så det var en stor glæde at kunne tilføre dem listen med 75 års forsinkelse. Nu får de den plads, de i den grad har fortjent på modstandsfolkenes liste. Og en anden ting, som han kunne fortælle, det var, hvis I kan huske podcasten, så blev modstandsgruppen Kirkens Front sat til at passe på 7 københavnske museer. Men indtil videre har vi kun fundet Thorvaldsen, Statens Museum for Kunst og Carlsberg Biblioteket. Og han kunne give os navnene på 2 til af de museer, som man leder efter. Det var Rosenborg Slot, og det var Nationalmuseet. Derudover kunne han give et lille indblik i, hvordan Kirkens Front var organiseret, i form af, at han sagde, at Statens Museum for Kunst, Nationalmuseet og Rosenborg Slot hørte til den del af Kirkens Front, som han var en del af, og så havde de så delt det i 3 efterfølgende. Det giver jo så et meget godt fingerpeg om, at det har været inddelt i små enheder, der havde hver deres museum. Og det er også første gang, at vi har kommet på sporet af noget af det. En anden ting, han gav, det har måske ikke så forfærdeligt meget med Statens Museum for Kunst at gøre, men det var navnet på en af Kirkens Fronts modstandsfolk, der var tilknyttet Rosenborg Slot. Han hed Carl Wilhelm Engel. Nej, slud og vrøvl, han hed Bent Holstrup Clemensen. Og han var som sagt tilknyttet Rosenborg. Og han er så den allerførste, vi har fundet, der er tilknyttet det område.